Kære prismodtagere, tidligere prismodtagere, repræsentanter for Gads Fond og Forlag og Det Kongelige Bibliotek, kære gæster, mine damer og herrer. På GEC Gads Fonds og Det Kongelige Biblioteks vegne byder jeg dem alle rigtig hjertelig velkommen til uddelingen for året 2014 af H.O. Langeprisen, opkaldt efter Det Kongelige Biblioteks navkundige overbibliotekar 1901-24, som i dag uddeles for 14. gang siden indstiftelsen i 2002. H. Langeprisen er indstiftet, som jeg citerer fra paragraf 1 i statutterne, en hæderspris, der gives for fremragende formidling af forskning inden for de humanistiske eller samfundsvidenskabelige fag, eller undtagelsesvist inden for naturvidenskab. Og i paragraf 2 uddybes det, hædersprisen gives til en forsker eller en gruppe af forskere, der gennem et enkelt værk eller flere værker, eller gennem et kollektivt værk, har ydet en enestående og fremragende indsats for formidling i Danmark af dansk eller udenlandsk forskning, udført af forskeren selv eller baseret på andres forskning. Oversigtsværker og oversættelser kan undtagelsesvis komme i betragtning. Hædersprisen kan ikke søges, citat slut. Prismodtageren udvælges af en priskomité af sagkyndige, der tilsammen dækker et bredt fagligt spektrum under Det Kongelige Biblioteks forskningschefs formandskab. Den afgiver hvert år inden den 1. november en begrundet indstilling af tre sideordnede prismodtagerforslag til Det Kongelige Biblioteks og GEC Gads Fonds formand, der foretager det endelige valg blandt de tre muligheder. Hædersprisen er på 50.000 skattefri kroner, og prismodtageren forpligter sig til at holde et antal offentlige foredrag på Det Kongelige Bibliotek efter nærmere aftale. Prisen går i år, som annonceret, til historikeren adjunkt ved Syddansk Universitets Institut for Historie, Ph.D. Rasmus Glinthøj, for værket 1864 Sønder af de Slagne, der udkom på Gads Forlag sidste år og har et omfang på knap 580 sider. Prismodtageren er kendt med historie og filosofi ved Københavns Universitet i 2003, og hans faglige karriere, der just har rundet de 10 år, startede som udstillingsredaktør på Det Kongelige Bibliotek, hvor han i 2005 redigerede den store politisk-historiske udstilling, der åbnede den 5. december 2005 på 200-årsdagen for slaget ved Austerlitz med titlen Magtspillet, Danmark og Napoleon, hvortil vi blandt andet fra det franske udenrigsministeriums arkiv havde indlånt de hemmelige protokoller fra Tilsit-traktaten fra 1807, hvis indhold jo blandt andet var med til at prædestinere Danmark-Norges skæbne 7 år senere. Derefter blev han forskningsassistent ved Dansk Folkemindesamling, i dag igen en del af Det Kongelige Bibliotek, Ph.D.-stipendiat ved Syddansk Universitet frem til 2010, og fra 2011 FKK, det står for Forskningsrådet for Kultur og Kommunikation, FKK finansieret postdoc ved samme universitet. Han fik i 2009 Videnskabsministeriets Eliteforsk rejsestipendium og har været på længerevarende studieophold ved Lunds og Oslos universiteter og London School of Economics. Op til 200-års jubilæet sidste år for Danmarks og Norges adskillelse i 1814 har prismodtageren været netværkskoordinator for det danske 1814-netværk, finansieret af FKK, og projektleder for 1814-jubilæet under Fondet for Dansk-Norsk Samarbejde. Prismodtageren har allerede, trods sin ikke just fremskredende alder, en omfattende forskningsproduktion med centrum i national identitet og Danmark-Norges historie i det 18. og 19. århundrede. Han har udgivet næsten 70 forsknings- og forskningsformidlingspublikationer og bidrag. Her er, så vidt jeg kan tælle og definere, 12 bøger, hvoraf det store værk 1814, Krig, Nederlag og Frihed, Krig, Nederlag og Frihed, Danmark og Norge under Napoleonskrigene, der på dansk udkom på Gads Forlag sidste år, også er udkommet i versioner på norsk og engelsk. Alene i 2014 publicerede prismodtageren omkring 2.000 sider. Nævnes skal, blandt de mange ting, det store værk Skilsmissen, dansk og norsk identitet, før og efter 1814, der udkom på Syddansk Universitetsforlag i 2012. Det er en stærkt omarbejdet og udvidet afhandling på, eller bearbejdelse på 525 sider af Ph.D.-afhandling. Og som mange af de tilstedeværende vil have erfaret, hvis man ellers har åbnet for forskellige typer medier i det forgangne år, er prismodtageren ikke bare en fornem formidler af sine faglige interesser og ekspertise.
Han er heller ikke bange for at tage del i den offentlige debat om historiens, og ikke mindst historikerens og andres rolle i formidlingen af fortiden. Ja, han kaster sig ligefrem gerne under tiden grænsende til dødsfagt ud i en strid, ikke bare en historikerstrid, men også en strid om, hvad og hvordan man burde formidle historien for en bredere befolkning, ikke mindst når man har fået 170 millioner kroner til at løse en officiøs opgave om central og katastrofal epoke og begivenhed i Danmarks fortid. Beløbet svarer til 3-4 grundforskningscentre, og svarer vist meget godt til den andel, humaniora gennem årene har fået fra netop Grundforskningsfonden. Og så kan man så ikke tillade sig at stille faglige og formidlingsmæssige krav til en sådan fortælling. Det har prismodtageren en meget klar holdning til. Og netop i den debat taler prismodtageren ud fra den omfattende saglige ekspertise, han gennem hele sit faglige arbejdsliv har erhvervet sig og senest nedlagt i det værk, der blev indstillet til H. Lange-prisen for 2014. Priskomiteens indstilling lyder således, jeg citerer: Krigen 1864 er et alt andet end overset emne i dansk historie og har beskæftiget et ikke ringe antal historikere, så der har skulle noget til for at anlægge en ny synsvinkel uden at træde forgængerne over tæerne. Det er med dette værk lykkedes for Rasmus Glenhøj, der udnytter det kendte stof suverænt for at give en ny tolkning af både forudsætningerne op til og begivenhederne i 1864. Glenthøj vil aflive opfattelsen af, at krigen var selvforskyldt, og fokusere i stedet på forudsætningerne fra treårskrigen, der måtte komme en ny krig, og den desperate situation i 1864, hvor den store politiske splittelse og de mange involverede herunder stormagterne vanskeliggjorde eller umuliggjorde en tålelig politisk løsning på krisen, hvorfor de nationalliberale politikere også frikendes for at være både krigsliderlige og inkompetente. Det er et veldokumenteret og perspektivrigt bidrag til et klassisk emne i dansk historie, dertil velskrevet og med mange velvalgte illustrationer. Citat slut. Det er således en værdig modtager af prisen for 2014, også i lyset af den videnskabelige og formidlingsmæssige kongerække af tidligere prismodtagere, vi hylder i dag. Ikke mindst, når det til lige overraskende må konstateres, at der nu er tale om den absolut yngste prismodtager i H.O. Langeprisens historie. Rigtig hjertelig tillykke. Eftermiddagens program fremgår af invitationen. Jeg skal kun sige, at den i invitationen hemmeligholdte interviewer af prismodtageren senere vil materialisere sig som programmedarbejder ved DR Kultur Mette Stak, hvis institution jo, dog uden at man kan holde intervieweren ansvarlig for resultatet, også har præget 1864 jubilæet eller markeringen, eller hvad pokker vi nu skal kalde det i det forgangne år. Og i uhørt omfang har fået sat en periode af Danmarks historien før besættelsen til debat, og dermed præget nye generationer af danskers syn på historien. Man kunne så håbe og ønske, at de ville følge op ved at læse blandt andre prismodtagerens godt nok utilsigtede korrektiv af denne fremstilling. Jeg giver nu ordet videre til formanden for Gads Fond, advokat Axel Kirkegaard, for den anden del af velkomsten. Og eftermiddagen slutter med reception oppe på Kirkebybroen. Rigtig hjertelig velkommen. Indledningsvis er det for min hustru meget vigtigt at præcisere, at når jeg i dag ser endnu mærkeligere ud, end jeg plejer at se ud, så skyldes det nok fysisk vold, men ikke fra hendes side, men derimod fra en hudlæges side. Så meget om den side af sagen, og jeg er stadigvæk i live, og jeg har ikke nogen grund til at tro, at jeg skulle afgå ved døden, for at jeg er færdig med at sige disse ord i hvert fald. Langeprisen uddeles i dag for 14. gang. Rammerne for denne uddeling har skiftet noget fra tid til anden, men de to sidste år har vi brugt en metode, som vi fandt var hensigtsmæssig, og det er denne metode, som Erling Kold Nielsen og jeg derfor har fundet var praktisk også at følge ved uddelingsceremonien i dag. De, der har deltaget ved tidligere prisuddelinger, har hørt en smule om H.O. Lange. Men for de fleste andre, tror jeg, man må sige, at navnet H.O. Lange i dag er tabula rasa.
Og derfor vil jeg gerne her sige først en smule om den person, der har lagt navn til denne pris, der er uddelt eller skal uddeles i dag. Lange blev født i Aarhus i 1863. Hans far var købmand. Hans mor var født Ostenfeldt. Hun var i familie med biskop Harald Ostenfeldt og også i familie med doktor Teknisches Christian Ostenfeldt. En af stifterne er Ostenfeldt og Jønsson, det der i dag er Covi. Efter en overbevisende studentereksamen begyndte Lange at læse klassisk filologi, men der gik ikke lang tid, før han følte sig mere tiltrukket af egyptologien. Som student havde han fået arbejde først på Universitetsbiblioteket og bagefter på Det Kongelige Bibliotek, og der havde man bidt mærke i hans usædvanlige evner og hans praktiske sans. Forsidebilledet af Lange på denne her pamflet, der er uddelt, er nok måske fremtoningsmæssigt ganske dækkende, men hvis man tror, at det ydre svarer til det indre, så har man i denne her forbindelse nok taget grundigt fejl. Lange var livet igennem en mand, der havde en enorm arbejdskapacitet. Men han fik aldrig tid til at tage nogen embedseksamen. På den anden side, så blev han blandt andet æresdoktor i Lund. Jeg har nævnt Lange som bibliotekar og som egyptolog, men det, der efter hans eget udsagn optog ham mest, og som han brugte mest tid på, det var det kristeligt sociale arbejde i København, hvor han var en hovedkraft i det meget aktive menighedsliv, der dengang florerede. Forbløffende mange steder støder man på Langes navn og hører hans indsats omtalt. Sidste år blev den store Søren Kierkegaard udgave afsluttet efter mange, mange års forløb. Men man kan sammenholde det med, at den første samlede Kierkegaard-udgivelse, vi får, det er A.B. Drachmann og J.L. Heiberg, som sammen med Lange forestår den i 1901-1906. Sidste år fik jeg i hænderne en bog om den såkaldte Scavenius-affære, opkaldt efter Estrups meget dygtige, men unægteligt også temmelig usædvanligt arbejdende kultusminister. Også her figurerer Lange. Og en af mine bekendte stak mig for et halvt års tid siden i hænderne en nyudgiven bog, der hed Da bibliotekssagen vågnede. En meget stor del af denne bog handler om et biblioteksmøde, der fandt sted i Aarhus i 1909, og om Langes foredrag, som bar titlen Bibliotekssagen uden for København. På side 50 læser jeg følgende, og jeg citerer: Overbibliotekar ved Det Kongelige Bibliotek i København, H.O. Lange, talte om bibliotekssagen uden for København. I sit referat af mødet i Højskolebladet skrev Johannes Grønborg, at et bedre foredrag om bibliotekssagen sikkert aldrig var blevet holdt i Danmark. Overbibliotekarens foredrag blev holdt med varme og begejstring, som virkede stærkt på tilhørerne, der bagefter ivrigt diskuterede de udkastede tanker. Citat slut. Og for lige at runde dette her af, i sidste uge kom jeg for at læse et foredrag, som Henrik Pontoppidan havde holdt i 1913. Et foredrag, hvor det lykkedes ham at kritisere ret voldsomt umådeligt mange mennesker. Men der er dog en, som han udtalte sig særdeles positivt om, og det var tilfældigvis, kunne man måske gætte, H.O. Lange. Denne mand, H.O. Lange, der var den drivende kraft i afholdsbevægelsen, i kirkefondet og i natmissionen i København. Denne mand, der udgav Kierkegaards samlede værker, og altså ikke over en 20-25 år, men over 5 år. Denne mand, der kunne ordne katalogiseringen i Kairo af dette museums meget omfattende samling fra det mellemste rige. Denne mand, der gav støde til Carlsbergfondets store papyrieindkøb i 1930'erne. Denne mand, der kunne ordne hele indflytningen til det dengang nye kongelige bibliotek i 1901 og følgende år. Denne mand, der kunne igangsætte og stå som organisator for hele bibliotekssagen i Danmark uden for København. Det er denne mand, der har lagt navn til den pris, der nu bliver overrakt.
Over indgangen til hans villa skrev han ordene præsens imperfectum perfectum futurum, og den kan den kloge forsamling utvivlsomt godt oversætte. Tak. Ja, goddag. Tak for ud- og opfordringen til at motivere talen, eller slået over prisen, med en tale. Og nu var jeg, havde jeg ellers planlagt at begynde med at sige, at den blev overrakt til en yngre historiker, som er skræmmende produktiv. Jeg citerer her en desværre afdød kollega, også Jens Rabeck, som du har lavet en bog sammen med. Men det er faktisk meget rammende, skræmmende produktiv. Men du blegner jo i lyset af H.O. Lange. Hverken du eller jeg har ordnet arkiver i Kairo. Det er muligvis heller ikke klogt at gøre lige i øjeblikket, men der er udfordringer, man ikke har taget op eller ikke skal tage op. Men ellers vil jeg nu starte, men jeg tror nu alligevel, jeg vil holde fast i mine ord om at sige, at vi har altså at gøre med her en skræmmende produktiv historiker, næsten skræmmende produktiv historiker, som har arbejdet med de emner. Jeg skal jo ikke gentage Erland Kolding Nielsens glimrende gennemgang af alt det store og gode, du har gjort, men jo håbe, at du bliver ved. Og jeg må også sige, at det er en meget god og en flot bog, du har lavet sammen med forlaget, og en tung bog. Jeg har rejst med den, eller har rejst, men jeg tog den med her for at bevise, at jeg faktisk har læst den. Men også for lige, at jeg vil slå op to gange i den. Og må jeg så sige, at den er jo meget, meget flot illustreret, men det har så på den anden side gjort, at siderne af bogen er blevet ret tung. Og det tænker man på, når man rejser så meget i tog med den, som jeg har gjort. Men det er ingen indvending, det er en konstatering. Det er en lækker bog, den er godt gennemført, det er flot håndværk, og det er jo dejligt, at sådan noget kan lade sig gøre. Vi får rigtig, rigtig meget for pengene i denne bog på én gang. Og jeg er tilbøjelig til at sige, at jeg håber ikke, det bliver opfattet som en kritik. Jeg tror, vi får tre, måske i virkeligheden fire bøger. Og for de hurtige læsere, der kan jeg sige, at man kan faktisk læse, i hvert fald danne sig et indtryk af din tese, ved at læse billedteksterne. De er meget velvalgte, og de er gode, og det er en gennemgående fortælling. Og det er faktisk en styrke, ikke kun for de hurtige og overfladiske læsere, men for os alle sammen. Og faktisk er det sådan, at på et lille beskeden billede af en af protagonisterne, nemlig C.C. Hall på side 197, der står bogens tese, kunne krigen være undgået i 1864. Nej, det er resultatet i kort begreb. Det kunne det nok ikke. Der er du, og der har du ramt hovedet lige på sømmet. Det bliver den nye ortodoksi. Der sidder en anden taler, som jeg ikke må nævne, slår en anden skribent, som jeg ikke må nævne her, som er nået frem til det samme resultat. Og jeg tror, nemlig J.P. Norak, og nu er du ikke nævnt, og din bog er ikke anbefalet, men, men I er nået frem til meget på uafhængig veje, frem til et meget parallelt resultat. Og det bliver, kan jeg jo tydeligt se, det bliver den nye ortodoksi. Og det er jo sjovt for mig at blive ude og opfordre til at motivere talen, fordi jeg er jo en af dem, der bliver om ikke afklædt og vasket af i bogen her, som vi altid venligt gør som historikere. Med navns nævnelse er du kun venlig over for mig. Det var jo klogt. Du kunne ikke vide, at jeg skulle motivere talen her. Jeg har skrevet nogle anbefalinger, er der en ny og næ. Ikke desto mindre er det en glæde og en overraskelse. Det er jo altid dejligt at blive klogere. Og det bliver man jo i sådan nogle lejligheder her. Og det er helt oplagt, at det lykkedes dig at påvise, at alle de kritiske historikere i Danmark fra det moderne gennembrud 1880'erne og frem efter, måske en anelse før, men i hvert fald fra 1880'erne og frem efter, alle de kildekritiske antinationalister, europæer, positivister og sidenhen også deres efterfølgere i de kritiske generationer i 1960'erne, 70'erne og 80'erne, alle sammen uafvidende har trampet frejdet afsted i et spor, som blev lagt ud af den radikale historikertradition, som overtog en kritik fra de konservative, mere eller mindre helstatspolitikere.
og så vendte man den bare rundt. Så, og det er blevet til den selvflagellantiske, selvpiskeriet, den selvpiskende danske myte, som jeg også altid har nydt at fortælle om det scorer altid point, når man fortæller, at Danmarks historie, når det nuværende Danmark, er det vellykkede resultat af 400 års godt planlagte og effektivt gennemførte militære nederlag. Så hygger enhver dansk forsamling sig, fordi vi overlevede jo alligevel. Det sidste fortæller du så mindre om, det er jo en anden fortælling. Men altså den måde, hvorpå den selvpiskende myte eller fortolkning, fordi det er ikke kun en myte, det kommer jeg har enkelte reservationer til sidst. Hvis jeg når det inden den ikke annoncerede pause, som jeg ved, der skal være. Men der er stadigvæk en lille smule at diskutere, men grundlæggende er det en korrekt meget overbevisende og omfangsrigt fremlagt tese, vi her får i den ene af de tre bøger, jeg vil mene, vi har at gøre med inden for omslaget. Og det er godt gået. Det er godt gået, at man kunne drive så meget nyt frem, og derfor er jeg overhovedet ikke i tvivl om, at denne bog vil stå sig, når året er omme, delvis på den ene side som et korrektiv til tv-serien, kommer vi også en lille smule tilbage til, som jo nok må siges at være topmonumentet for den selvpiskende myte med en figur i citationstegn ved navn Monrad, der har intet at gøre med den historiske Monrad, men som siger, det var jo en frihed, som er den optræder som en selvpiskende idiot med bare røv på gulvet og så videre, og det har du med stor rette jo trådt op imod den tese. Men vi er så heldige, at vi har en næsten parodisk udgave af selvpiskermyten i form af Opel Bornedals tv-serie på den ene side, og så et meget solidt historisk korrektiv. Og det tror jeg er en historiker kamp eller en kamp om historien, fordi der er mange flere end historikere, der deltager i den. Det tror jeg er en kamp, som vil gå, som vil foregå temmelig lang tid nu. Også fordi den myte om det selvpålagte og amatørisk pådragende militære nederlag, katastrofale nederlag i 1864, er på en eller anden måde indgået på og blevet en del af rygmarven af den danske selvforståelse. Og det er heller ikke nogen dum fortælling. Jeg rejser selv tit med foredrag, opmuntrende foredrag rundt omkring i verden, senest i Uganda, under overskriften hvordan fjender kan blive venner. Og der er den underforståede underskrift er, at når Danmark og Sverige kan blive venner, kan alle blive venner. Men en vigtig del, en meget vigtig del af den her, og det har jo faktisk tjent os meget godt, og det er sjovt at holde det her foredrag, især på Balkan, hvor dem, der ligner os allermest, nemlig serberne, der sidder der altid en ældre professor på forreste række, fordi de ruller sig også i deres nederlag, men de fejrer dem på en anden måde. Vi nøjes med at markere nederlagene, og vi fejrer dem måske også, men serberne vil et stort flertal af dem, eller måske ikke helt så stort flertal, men mange af dem, vil stadigvæk gøre noget ved det. Og derfor spørger de så altid en ældre, jeg kan se det lige for mig, nu jeg står og taler, den ældre serbiske professor på forreste række, rækker hånden op og siger, hvad har I så tænkt jer at gøre ved det, når man lige har udfoldet, at så tabte vi en tredjedel af det danske rige i Sverige? Og det var jeg længe før jeg nåede frem til det, men nu er jeg på vej ud af en digression, der ikke er i mit manuskript, men jeg vender tilbage til manuskriptet. Bare roligt, Allan. Nu har jeg fundet, fordi der sagde jeg jo så sådan pænt, socialdemokratisk barn af den radikale, selvkritiske og flagellantiske, selvpiskende historiefortolkning sagt. Havde jeg ikke rigtig noget godt svar at sige, hvad gør vi ved svenskerne, men nu har jeg fundet ud af det. Vi har bygget en bro og fået svenskerne til at betale halvdelen, og derved få de gamle lande tilbage. Nå, men tilbage, det her setting, som den indgår i, men det vil sige, det er altså en meget vigtig bog for forståelsen af den danske nationalitet, den danske selvforståelse, identitet osv. osv. Og derfor er det heldigt, at den er kommet ud i så godt og bortset fra tyngden, jo et meget tilgængeligt format. Men jeg antydede, at der var
tre bøger i en. Og den første bog er største bidrag til den generelle udforskning af det danske riges, eller rettere sagt det oldenborgske monarkis, den multinationale danske historie, nemlig betydningsfuldheden af året 1814 og tabet af Norge som det store afgørende brud, større end 1864 i virkeligheden. Du sammenligner dem ikke, men du fortæller dem begge to, og det er jo det, der er forklaringen på titlen, bogen eller undertitlen, Sønder af de slagne. Det er, så vidt jeg kan se, din hovedforklaring på adfærden, nemlig at dem, protagonisterne, de nationalliberale i 1864, de andre var jo egentlig også, men det gælder som forklaring på adfærden hos de nationalliberale i 1864, at de var sønner af de slagne, og de var hunderede for, om Danmark kunne overleve. For dem var det en eksistenskamp, der var på spil. Og det er jo heller ikke uberettiget. Og der kommer en af dine andre styrker ind i billedet, ikke bare at du skriver klart og fint og uden kommafejl og så videre. Det er jo meget imponerende. Men især når du har den alder, du har, hvor du har lært det, kan man jo fundere over, men det er en anden sag. Men det hører jo med til humanistisk forskningsformidling faktisk, at man behersker disse ting. Men der er det altså meget vigtigt at kunne gå ind i disse sager og kunne forklare det, og der er det jo en meget afgørende og fin pointe med Sønder af de slagne, altså forklare baggrunden for deres adfærd var, at de var bange, og det begrunder du fint i referencer, relativt korte og økonomiske, men gode referencer til den generelle europæiske historie og til den generelle diskussion, hvor den dominerende opfattelse i 1800-tallet var, at stater skulle være store for at kunne overleve, eller i hvert fald have en vis størrelse. Ikke kæmpestore, fordi nogle imperier brød man jo op, men man organiserede stater. Og der er det jo, det simple størrelsesforhold er rigtigt, og det er Danmark, der kom ud af det i 1864, påpeger du fuldstændig rigtigt, var jo i frem til Norges selvstændighed befolkningsmæssigt den mindste stat i Europa. Og det vil sige, at de var bange for, efter 1864, hvad der kom, men de var endnu mere bange på forhånd, nemlig at ud fra alle planlægninger, så ville opdelt og formindsket Danmark ikke kunne overleve. Så det var eksistensen, der stod på spil. Og det er drivkraften for dem alle sammen, både helstatstilhængerne og helstatsmodstanderne, altså de nationalliberale, muligvis ikke for dem, der var indifferente, og dem, der bare ville spare på forsvaret, og især det jyske venstre, skriver dem, du går ikke i rette med dem, men du elsker dem nok heller ikke meget. Jeg har altid godt kunne lide den, jeg synes, de har sådan en realistisk tag på verden. Men det er jo rigtigt, statsmænd var de ikke, og de mente virkelig, hvis der er nogen, der virkelig har ment, at pengene ligger bedst i borgernes lommer, så var det jyske venstre i 1850'erne. Så de sparede godt og grundigt, og det kan man måske ikke helt bebrejde dem, der skulle føre statspolitikken, at de så ikke kunne, at de ikke kunne komme udenom at spare på hæren. Nå, men altså, det er tilbage til denne første bog, jeg ser for mig, den er grundigt, og den skal læses sammen med den, der hedder Skilsmissen, altså Danmark-Norge, og den anden, som I lavede sidste år, nemlig betydningsfuldheden af tabet af Norge. Det er det store brud i Danmarks historien, og det var så stort, at vi har fortrængt det. Og nu skal jeg ikke trampe rundt i det, fordi det handler jo om 1864-bogen i dag, men den er altså på mange måder en forløber for den her, og en dokumentation med den, men det er også gentaget på de første 150 sider her, det er helt velbegrundet, fordi det hører hjemme. Det er settingen. Det er sønder af de slagne, altså dem, der blev slået i mellem 1807 og især 1814. Det er deres sønner, der er ansvarlige i 1864, og så er det, og det synes jeg er en fin elegance, deres sønner, igen, altså sønnesønnerne af de slagne, der finder på
og gennemtrumfer den kulturradikale eller bare radikale historikertraditions selvpiskermyte. Så vi har både sønner af de slagne, og til allersidst sønnesønnerne af de slagne. Og det er alt sammen 1814, som vi har markeret og fejret og gjort ved, og der er du jo blevet mester 1814 i Danmark. Men nu er der altså lagt 50 år på, så nu er du også tæt på at blive mester 1864 i konkurrence med et par andre. Det er den ene bog. Så er der den anden, som er en gennemskrivning af forløbet, en grundig omfattende gennem- og nyskrivning af forløbet mellem 1814 og op til 1864, altså den periode, der traditionelt hedder helstatens periode, hvor man var gået fra en situation, hvor der var cirka balance mellem de tre befolkningsgrupper, i hvert fald sproggrupper, i det oldenborgske monarki, en tredjedel dansktalende, en tredjedel norsktalende og en tredjedel tysktalende. Groft sagt. Der var man kommet i en ny situation med en ubalance med 2/5 tysk og 3/5 dansktalende. Og du går jo forbi det og grundig og præcis og detaljeret og gennemgår uden unødvendige falbelader den eksisterende forskning, altså giver en ny resonerende fremstilling af historien, og det er godt og dygtigt, og det er virkelig forskningsformidling på en god måde og ret økonomisk. Der er selvfølgelig enkelte uenigheder, og jeg skal glæde den kritiske del af forsamlingen her med at sige, selvfølgelig vil der være udestående bagefter. For eksempel er jeg ikke ganske overbevist om, at din fortolkning af daniserings- eller danificeringsprocessen efter 1852 i Slesvig, og hvor der tilslutter du dig nemlig Jens Engbergs tolkning fra 1968 af, at det var en meget fredsommelig og blid proces, og det tror jeg er udtryk for blank nationalisme og mangel på forskning, er jeg bange for. Nu er, det har jeg også sagt til Jens nogle gange, han hører ikke efter, men det tror jeg, der tror jeg simpelthen, vi mangler forskning, og jeg har kun nogle enkelte eksempler på det, jeg skal ikke fortrætte forsamlingen med det, men at sige, der tror jeg, der er mere at gøre, og blandt andet må man altså sige, og nu er jeg jo lidt på vej ind i at forsvare den flagellantiske myte, lidt med at sige, at blandt andet udplyndringen af slottet Gottorp, bagefter, er altså en skamplet i Danmarks historie, som på den anden side fyldte godt op i udstillingerne i Statens Museum for Kunst. Og hvis I går prominensen for masser af billederne efter, så vil I se, de er indgået i den danske konges samlinger efter 1852 og kom fra Gottorp. Og tyskerne har i al diskretion bygget meget af det op igen, men de tramper ikke under. De laver nemlig heller ikke forskning i det, fordi de kan ikke tillade sig det, og vi gør ikke. Så der er der altså. Sådan er der sikkert også andre små områder, men det skal jeg ikke tage, fordi det her er jo en motiveringstale, og det vil sige, det er ikke kritikken, men ingen kritik uden torne, som vi siger i historiefaget. Så den største ros, det er at blive kritiseret, og det skal du selvfølgelig også blive en lille smule. Men det er så fint gjort, og det er jo med, som du også fuldstændig rigtigt og ærligt fortæller, jo bygger videre på, men på forskellige vis, på Niels Neergaards mammutværk. Men du tilslutter sig mere Erik Møllers andet, også stort omfattende værk, nemlig ved at understrege, at den logik, eller den politiske strategi, som de nationalliberale havde, var og de havde en, det var ikke bare hovedløst politik, det var en satsning på at skabe et skandinavisk forbund, en skandinavisk stat, og der var mange manøvrer og mange manøvremuligheder, og det ville jo nok være blevet sket under svensk herredømme. Der er det jo interessant, at du påpeger, at det var Monrad mindre. Der er en meget nuanceret læsning af Monrad. Der ligger faktisk en skjult Monrad-biografi rundt omkring i bogen, og jeg blev i hvert fald klar over, at Monrad har jeg læst for lidt og kritiseret for meget. Så tak for det. Det er jo altid en interessant at blive klogere. Men altså, de havde en strategi, som bare ikke kom nogen vegne, ikke kun fordi tyskerne var dygtige, og holstenerne var modstræbende og blokerede forfatningen i riget, men også simpelthen på grund af størrelses- og magtforholdene. Og så fordi grundlæggende havde det skandinavistiske program jo den svaghed, at svenskerne ville have støtte mod russerne, og danskerne ville have støtte mod tyskerne. Altså, det var jo svagheden, men altså, der bliver
Her gør du det, som du, som du siger fint i indledningen på side 19 og andre steder. Altså, du bestræber dig på at læse og forstå og også skrive historien forlæns i stedet for baglæns. Det er altså, der er et dejligt afsnit til sidst, der hedder bagklogskab. Og det er jo altid godt, fordi vi kan jo ikke sige os fri for, at vi skriver ud fra en bagklogskabsposition. Det er historikernes styrke og svaghed. Men her forsøger du på at gøre det til en styrke og skrive det fremad, og altså rekonstruere forståelseshorisonten ud fra de handlendes perspektiv. Hvad kunne de vide? Hvad tænkte de? Og hvad sagde de? Og så faktisk gå ind og se på, hvad de egentlig selv har efterladt af dokumentationer. Det er jo fornem historieskrivning. Sådan skal det gøres. Altså, livet skal, historikernes opgave er i høj grad at undersøge tingene i et forlæns perspektiv, sådan som det leves, og ikke kun med bagklogskaben eller efterklogskabens store, omfattende klogskab. Det er jo mere politologerne, der gør det, og så sådan nogen som mig. Så altså, fint, det er flot gjort. Men så er der den sidste bog, som jeg allerede har introduceret, og det er opgøret med den eksisterende historieforskning. Og det er rigtig, rigtig godt arbejde og rigtig spændende. Muligvis mere for dem, der er involveret, men der er jo også mange historikere i lokalet her. Men det er godt, du har taget det med, og jeg tror også, at det vil bide på læserne uden for den snævre fagkreds, fordi det netop går så direkte ind og adresserer centrale ingredienser i den danske selvforståelse. Så der er det vigtigt. Men det kan du roligt skrive en bog mere om, men det gør du nok også, som vi så kan motivere. Med far for at bevæge mig ind i pausen, her vil jeg dog alligevel lige sige et par ord mere, fordi du gennemgår i disse to afsluttende kapitler meget fint kampen om ansvaret for 1864 og går ind i det og giver og siger, at det går egentlig helt allerede tilbage til 1864, hvor bondepolitikeren Rasmus Sørensen, konservativ, allerede starter med at placere ansvaret hos de nationalliberale. Og så ruller den frem efter, og de konservative helsagspolitikere klapper til. De her var blevet udmanøvreret i opløbet op til mellem 1860 og 1864, men kommer jo så unægteligt til roret igen og placerer hele ansvaret på amatørismen og selvovervurdering hos de nationalliberale. Det er altså den fortolkning, som vandrer fra højre over til venstre i en proces, som du følger ganske omhyggeligt i løbet af 1800-tallet, og som så bliver den nye visdom fra eller i og med professionaliseringen af historiefaget, Christian Erslev, Erik Arup og alle de andre, og som vi andre altså mere eller mindre ubevidst er trampet med ind, og jo mere kritisk man var overfor danskheden, jo mere har man efterplapret de gamle. Det er dejligt at få det demonstreret, så nu vil jeg gå hjem og tænke mig om og se, og jeg vil ikke rette i skrifter med tilbagevirkende kraft, men altså netop erkende, at det er dejligt at blive klogere. Dog vil jeg lige sige, at der er faktisk udkommet en tredje bog i år, sidste år, der konkurrerer lidt, der ikke konkurrerer med din, den er meget tyndere, men den fastholder altså lidt af den kritiske holdning, nemlig at sige, der var elementer af amatørisme, som du også indrømmer. Ikke den med den mest elskede danske myte om, at man kastede sig ud i en krig, og så havde man omhyggeligt anskaffet forladet gevær, så man tappert kunne stå op og med bred blottet bryst og lade geværerne, mens de feje prøjser havde forberedt sig og lå ned og skød med bagladet gevær. Der er den moderne forskning, og det er min lillebror, som er leder af historiecenteret på Dybbøl, der har gjort tydeligt, at det var ikke så dumt alligevel. Det var to valg, det var to informerede valg af moderne militærteknologi, man havde foretaget, osv. Så den danske myte om, at vi altså var tapre og dumme, men først og fremmest tapre og alligevel overlevede, den passer ikke. Men måske er der et lille element, som du
kan fundere videre over, publikummet også kan gøre. Benno Blæsil fra Fregatten Jylland har skrevet en fin lille bog om flådekampen, som du gør mindre ud af, det er nævnt med. Men der er der mulighed for at gøre mere. Og der ser det altså faktisk ud som om, at der var inkompetence til stede, og det var altid dejligt at opdage, at de gudgivende magthavere er inkompetente. Og det ser virkelig ud til, at flådeministeren og herreministeren ikke havde gennemskuet, hvilket instrument de egentlig havde til rådighed der, og hvor meget de kunne have gjort anderledes og ville på en eller anden måde. De havde slet ikke inde i horisonten, og der kommer også et andet perspektiv ind, nemlig det, at der er langt fra København til Vesterhavsøerne. Uendeligt langt. Og det får man bekræftet i hans bog. Så altså, måske kan vi bevare nogle små elementer, trods det store anslag, du har gjort på det store og vellykkede anslag på den selvpiskeriske myte. Men grundlæggende må vi nok sige, der var mere sammenhængende fornuft i de nationalliberale. De var bare oppe mod nogle odds, som der ikke var noget at gøre ved. Krigen kunne ikke undgås af indre grunde, af ydre grunde. Og du beskriver det og sætter det ind i en setting, og de vidste, og de var mere velorienterede om den udenrigspolitiske situation i Europa, end vi plejer at give den credit for. Der var bare ikke noget at gøre. Rusland var svagt efter Krimkrigen. Det var dem, der altid havde beskyttet Danmark. Britterne var ikke interesseret, og Frankrig var uberegneligt, og så videre. Altså, det kommer alt sammen til at stå lysende klart. Danmark var eller det danske rige, hele staten, var i en umulig situation, og faktisk var politikken, og det var helt erkendt fra nationalliberal side, i hvert fald fra ledernes side, at det var nødvendigt at dele Slesvig. De ture bare ikke, fordi de selv havde været med til at piske en stemning op. Og det er jo meget tænkeligt, at der ville være udbrudt oprør i de københavnske gader. Det er svært at komme ind og vurdere sådan noget som folkestemmen, men det ser ud som om, at det kunne der godt være. De var i hvert fald hunderejede for det, og ture ikke indgå det kompromis for. Så derfor var strategien, når det nu ikke kunne blive en stærk skandinavisk stat, så måtte man tage en kort krig med det tyske forbund, og så ville det internationale samfund, stormagterne, gribe ind, og så kunne man blive tvunget til at få den deling, som man godt vidste, man skulle have, men som man ikke kunne komme igen med af indenrigspolitiske grunde. Jeg tror, det er den korte, klare udgave af dit resultat. Det synes jeg er enormt overbevisende. Og med disse ord vil jeg slutte og sige, at vi her har fået et formidabelt godt værk, der virkelig lever op til både forskning og forskningsformidling. Der er ny forskning, der er en ny påpegning af 1814's betydning, rationaliteten i politikken. Det er enormt fint, vældig fint gennemført og uhyre meget læseværdigt, og det sidste ord er ikke sagt i sagen, selvom der er mange ord i den. Og med disse ord vil jeg slutte, og så er det vist nu, jeg skal have æren af at overrække dig både prisen og blomsterne. Bravo. Ja, mange tak. Jeg er dybt beæret, og jeg vil gerne takke komiteen for at have givet mig prisen her i dag. Og jeg vil i allerhøjeste grad også meget gerne takke de tidligere talere for deres mange pæne ord. Dem værdsætter jeg virkelig. Men det er faktisk noget af et tilfælde, jeg står her i dag, fordi sandheden er, at jeg aldrig nogensinde havde tænkt mig at skrive den bog, som jeg havde fået prisen for her i dag. Som folk nok har bemærket, så handler det her værk, 1864 Sønder de Slagne, om krigen i 1864, men måske navnligt, hvad der fører til krigen i 1864. Og så, som der står i komiteens begrundelse, så er det her jo et klassisk emne inden for dansk historieskrivning, men samtidig er det også et af de allermest komplekse. Det slesvigske spørgsmål, som nok er sagens kerne, er angiveligt det, der kan gøre tyske professorer vanvittige og gøre britiske statsmænd ganske glemsomme. Og nok så meget, så er det det spørgsmål, som historiestuderende gennem generationer i den grad ikke har ville til eksamen i.
Der er således mange historikere, der med meget god grund har holdt så langt borte fra perioden mellem de to slesvigske krige, mens at de andre, som rent faktisk har kastet sig over det, er blevet opslugt af det slesvigske spørgsmål. Det var således med det her i baghovedet, der gjorde, at jeg netop ikke søgte penge til et projekt om årsagen til 1864, da jeg efter min PhD skulle til at kaste mig ud i nye projekter. Så da jeg stod i 2010 og skulle søge penge hos Forskningsrådet, så søgte jeg til et projekt om virkningerne af 1864. Det var i virkeligheden nok en mindst lige så halsløs gerning, da det absolut ikke er småting, man skal forstå, hvis man kaster sig ud i det her. Men det forekom mig af uansagelige årsager i virkeligheden at være lettere på det her tidspunkt. Her er jeg måske blevet klogere, men det er så en anden sag. Min idé var at undersøge kampen om danskhed mellem de forskellige politiske partier, som rasede efter nederlaget i 1864 og frem mod 1934. Og det lykkedes faktisk at få støtte til det her projekt hos Forskningsrådet, og i foråret 2011, det gik jeg således i gang med et projekt, der havde arbejdstitlen Danmark for Folket, og som nogle af jer måske kan gennemskue, så det er ikke en helt tilfældig titel. Det henviser naturligvis til Staunings program fra netop 1934. Og hvis jeg nogle gange, hvad hedder den, hver eneste gang vi når til et årstal, kommer til at lige holde en lille pause, fordi at når jeg tager om årstal, så plejer jeg altid at sige 1800 et eller andet. Så når det er 1900 eller 2000 et eller andet, så kløjs jeg altid i det. Jeg er 1800-tals historiker, og det kommer jeg mig aldrig over. Nå, pointen var, at opstarten var en anelse 3. Det skyldtes en skiskade og et større antal både danske og norske projekter omkring 1814, og naturligvis også jagten på det næste projekt, som skulle sikkert også var en ansættelse på den anden side af, hvad jeg lige havde fået penge til. Men efterhånden så begyndte jeg at arbejde mig ind på perioden her, altså perioden efter 1864, vil jeg mærke. Men som et led i det her arbejde, så læste jeg også bøger, artikler og kilder, som handler om årsagerne til 1864. Fordi tanken var, at det her skulle blive til en bog, og den her bog måtte jo have et kapitel, som handlede om, hvad der egentlig skete i 1864, så man kunne forstå de politiske kampe, der var efterfølgende, og så at man kunne forstå, hvad der egentlig blev kæmpet om, når man skulle fortolke 1864. Da jeg startede den her proces, der var jeg fuldt og fast overbevist om, den herskende akademiske tradition var korrekt, nemlig 1864 var en stor selvforskyldt katastrofe, der skyldtes politisk dårskab, frådende nationalisme og en overdrevet tro på egne evner efter treårskrigen, hvor at danskerne havde været fundamentalt umodtagelige over for enhver form for realisme. Den fortælling blev imidlertid, i hvert fald nogle gange, fremstillet på en ganske sort-hvid måde. Og sort-hvide fortællinger har en tendens til at tænde min modvilje. Jeg vil nemlig meget gerne male verden grå, om end jeg så med mit pen prøver på at gøre det i farver. Og jeg synes, at den her fortælling var en anelse unuanceret. Og spørgsmålet meldte sig således. Var landets bedst uddannede mænd i årene op til 1864 alle sammen gale jubelidioter? Det spørgsmål plagede mig, og derfor begyndte jeg at grave dybere og dybere i 1864 forhistorie, altså alt det, som jeg ikke havde fået penge til. Og jo mere jeg gravede, desto mere skeptisk blev jeg. Og efterhånden formede der sig en opfattelse hos mig af begivenhederne, der i hvert fald delvist afveg fra tesen om det store selvforskyldte nederlag. Den tese, som efterhånden begyndte at forme sig i stedet for, er i grove træk, som følger her. Der var mange uansvarlige nationalliberale, men blandt de nationalliberale toppolitikere, så var man ikke blot frådende nationalister forblindet af overmod. Der var faktisk pragmatikere iblandt dem, som forstod, at der var en overhængende risiko for en krig. Jeg rent faktisk talte med allerede om den her risiko fra 1857 af. Deres politik var ikke styret af troen på den tapre danske landsoldat, men derimod nok så meget af undergangsangst, som Uffe også var inde på. At disse sider af sagen har været noget underkommunikeret, skyldes sandsynligvis både, at det her er exceptionelt komplekst, men også den politiske strid, der var efter nederlaget, samt måske også efterfølgende tiders tendens til at overføre egne normer på fortiden, noget som altid sker. Jeg tror således, at vi bør starte med at erkende, at Danmark, danskerne og deres ledere var fundamentalt splittet i forhold til statens fremtid i de her år.
Og systemskiftet i 1848 skabte et yderst ustabilt politisk system. Flertallet af historikere har været med til at underbygge politikerne og befolkningsopfattelse af, at Danmark blev et demokrati, da enevælden faldt her i 1848. Og nu er jeg selvfølgelig lidt bange for at tale om demokrati, fordi Mogens er til stede her i dag, så jeg er bange for at kveje mig alt for meget. Men nu fortsætter jeg alligevel, så kan han rette mig bagefter. Sagen er, at demokrati, som jeg ser det i dag, mere eller mindre er blevet en form for sekulær religion, som vi alle sammen dyrker. Man kan jo nærmest ikke tillade sig ikke at være demokrat i dagens Danmark, og jeg vil gerne lave min trosbekendelse her. Det er jeg også. Så alt det her passer selvfølgelig rigtig godt ind i fortællingen om Danmarks overgang, var fredelig og demokratisk, at det fik folkestyre i 1848. Det er som hånd i handske i forhold til den danske selvforståelse, den måde danskerne gerne vil se sig selv på. Samtidig er det også en tolkning, der støtter sejrherrens historie, nemlig den fortælling, som Venstre skabte under forfatningskampen i opposition til godsejerne og de tilbageværende nationalliberale, som blev en del af Højre. Jeg er imidlertid den samme overbevisning som blandt andet Palle Svensson og Jesper Brisus Møller, når jeg siger, at jeg mener, at vi skal tage grundlovens ord lidt mere alvorligt. Den skal læses bogstaveligt. Ikke i dag, fordi der er ikke nogen tvivl om, at tingene fungerer anderledes i dag. Hvis dronning Margrethe rent faktisk prøvede på at udøve nogen magt, så ville hun nok ikke være regent særlig meget længere. Men tagen var nogle gange anderledes, da at grundlovens nationalliberale fædre udformede dens ord. Sagen var, at de netop var liberale i en 1800-tals forstand af det her begreb. De ønskede, ligesom deres standsfælder ud over kontinentet, at man skulle skabe en forfatning, der placerede sig imellem enevælde og demokrati. Demokrati var noget, som man forbandt med en fransk revolution, og som ofte blev forbundet med pøbelvælde. Altså, der bestod i guillotiner næsten på hver gadehjørne, hvis man lod det virkelig komme til magten. Det, som de nationalliberale i stedet for ønskede at skabe, det var et konstitutionelt monarki med en stærkt udøvende magt, hvor kongen valgte sine ministre. På samtidens præmisser var det her måske ganske forståeligt i lyset af de revolutioner, man havde haft, men det skulle få absolutte katastrofale konsekvenser. Vi skal forstå, at Christianine spillede faktisk en afgørende rolle i London-konferencens sprængning, ligesom det var ham, der afskedte halvregeringen i december 1863. Kongen betød således noget. Og det vi må gøre os klart, når vi ser på de to slesvigske krige, er, at vi bør se dem i et større perspektiv. Vi skal se dem som en del af et sammenstød mellem en klassisk, dynastisk og imperial tankegang, og så en ny og endnu umoden national tankegang, som vandt frem her i 1800-tallet. Det her var ikke blot et dansk dilemma, det var en del af en stor europæisk strid mellem, hvad vi kalder for fyrstesuverænitet og folkesuverænitet. En strid, som for alvor begyndte at bryde løs netop med den franske revolution i 1789, og som rasede ind i det 20. århundrede. De nationalliberale var kommet til magten, eller delvis kommet til magten, fordi de indgik jo i virkeligheden kun i en samlingsregering, med et program, der hed Danmark til Ejderen. Men da de havde fået del i magten, så blev de straks noget mere pragmatiske. Der er en tendens til, at når oppositionen kommer til magten, at de netop bliver ramt af pragmatisme, som de måske ikke besed før. De var således, med Orla Lehmann i spidsen, parat til at gå mod den folkestemning, de selv havde skabt, og skabe en nationalstat ved at dele Slesvig i to. Men der var en, der afgørende stod i vejen her, og det var kong Frederik. Han var ikke parat til at løse den slesvigske knude på den samme måde som den skotiske fætter. Og da majestaten nægtede at skære Slesvig over i to, så måtte ministeriet tage konsekvensen. Når dens politik ikke kunne blive fulgt af majestaten, så måtte regeringen træde tilbage. Sådan fungerede systemet. Med andre ord, regeringen havde ikke det sidste ord. Det her fik absolut afgørende konsekvenser, da det herefter stod klart for enhver regering, der må komme til siden hen, at hvis man overvejede at dele Slesvig, ja, så ville den her politik sandsynligvis blive blokeret af kongemagten. Og med andre ord, enhver regering, der prøvede på at gøre det her, i hvert fald i fredstid, den måtte vente, at den måtte træde tilbage. Og nu er det nogle gange få politikere, der er suicidale i en politisk forstand. De vil gerne have magten. Det var derfor, at halvregeringen ikke kunne gå denne her vej. Og der nu begyndte at blive problemer i anden halvdel af 1850'erne, så måtte der netop gås en anden vej end at skabe den konstitutionelle helstat, som man havde prøvet på. Den viste sig nemlig umuligt i praksis. Årsagen til, at man ikke var i stand til at skabe en konstitutionel dansk-tysk helstat, var frygt. Statens tyske borgere frygtede at blive undertrykt af det danske flertal.
Det var måske ikke uden grund. Og derfor krævede man en politisk overrepræsentation, enevældens gennemførelse eller en forening af hertugdømmerne, hvor man blot skulle være i en løs personalunion med resten af Danmark. Det var forslag, der var absolut uspiselige for flertallet af danskerne. Der omvendt netop frygtede en tysk-domineret statsdannelse, Tysklands forening, tabet af hele Slesvig eller måske endda hele Danmarks undergang. Kun en tilbagevenden til enevælden kunne i virkeligheden redde hele staten på det her tidspunkt. Men i modsætning til deres konservative modstandere, så var de nationalliberale politikere netop ikke parat til at tage deres skridt og vende tilbage til tilstandene før 1848. Og det efterlod dem i virkeligheden kun med en eneste mulighed, som jeg ser det, nemlig at søge en løsning, der lå uden for rammerne af dem, der blev sat ved treårskrigens afslutning. Det var en politik, som kunne føre til en krig, hvilket de udmærket godt vidste. Det skyldes ikke, at man ønskede en krig som sådan, eller for den sags skyld, at man troede, man kunne vinde den her krig, men derimod, fordi man helt korrekt antog, at en krig ville tvinge de neutrale stormagter til at gribe ind og mæle i striden. Samtidig håbede man muligvis på, at truslen udefra kunne tvinge kong Frederik og folket til fornuft. Med andre ord, så ved vi faktisk, at de nationalliberale toppolitikere i tilfælde af en krig kunne være parat til at dele Slesvig. Ja, det skrev de faktisk allerede før 1864, men blot ikke offentligt. Denne politik var sandsynligvis det eneste alternativ til enevælde i årene op til 1864. Men den blev afsporet, da kong Frederik døde, da Sverige i Norge løb fra sine alliancer, mens at halvregeringen faldt, en svag og splittet regering under Monrad kom til, og der var et sammenstød mellem regeringen og regenten, og nok så meget, man blev kastet ud i en krig med Preussen og Østrig. Monrad ønskede i virkeligheden Nordens forening, og frygtede samtidig, at for store afståelser i Slesvig kunne føre til nationens undergang. Majestaten derimod, han frygtede, at hele staten ville gå under. Sagde man nemlig, at hele staten var hans fædreland. Hertil kom selvfølgelig vaklende stormagter, folkestemningen, en uansvarlig presse og så Bismarcks uovertrufne politiske evner. Alt sammen fik absolut katastrofale konsekvenser for Danmark. Betyder det her, at de nationalliberale politikere efter min overbevisning var fuldstændig uden skyld i alt, hvad der skete? Nej, absolut ikke. De begik fejl, både i årene op til 1864 og måske nok så meget i selve året 1864, og Monrad er iblandt dem. Pointen er imidlertid, at vi er nødt til at skelne mellem de enkelte politikere. Der var ikke tale om samlet gruppering eller parti i moderne forstand, men folk, der i den grad havde afvigende politiske opfattelser og blot udgjorde en løs gruppering. Samtidig bør vi erkende, at der var en plan bag krigen i 1864, og den ikke fundamentalt var irrationel. Krigen var, for at omformulere Clausewitz, en videreførelse af politik. Det var blot med andre midler. Politikkens mål var international indgriben. Det lykkedes som bekendt. Man fik jo netop London-konferencen. Problemet var, at det nye ministerium, som var kommet til i december 63, og majestaten ikke tog imod de tilbud, som rent faktisk kom på bordet. Det er således afgørende fra mit synspunkt at forstå, at kernen i den gamle regering, hvis man ser bort fra Monrad, at den var parat til at godtage alt, hvad der blev lagt på bordet i foråret og sommeren 1864, det vil sige, at halv, lemand og finger, de pressede voldsomt på for at overtale Monrad til at tage imod, hvad der blev sagt i London. Det lykkedes som bekendt ikke. Hvis man havde lyttet hertil, så kunne 1920 meget vel være sket i 1864, måske endda, hvis man havde meget heldig, inklusiv Flensborg. Katastrofen var, som jeg ser det, altså ikke krigen. Ikke fordi jeg kan lide krig, men fordi jeg mener, den var uundgåelig. Katastrofen var derimod, at man ikke udnyttede krigens muligheder, og de ofre, som blev ydet, derfor var absolut forgæves. Denne her opfattelse af 1864, som begyndte at forme sig over tid hos mig, var årsagen til, at jeg ikke kunne skrive den bog, jeg havde planlagt, og som jeg nogle gange faktisk havde lovet Forskningsrådet. Men hvordan i alverden skulle jeg kunne skrive en bog om konsekvenserne af 1864, når jeg var uenig i den almindelige opfattelse af, hvad var årsagen til den her krig? Derfor valgte jeg at vende hele projektet om på hovedet, og altså dermed skrive om årsagerne i stedet for virkningerne af den her krig, og så håbede jeg, at Forskningsrådet efterfølgende ville tilgive mig. Det tror jeg er sket, de har i hvert fald ikke skrevet til mig. Læser de aldrig resultaterne? Jeg tror, så længe der kommer et resultat, så plejer de at være glade.
Så jeg er meget glad for, at jeg ikke skal betale pengene tilbage personligt i hvert fald, fordi så er 50.000 i underkanten. Litteraturen om og kilderne til 1864 er bogstaveligt talt legio. Jeg hævder således hverken, at hver en sten er blevet vendt, eller det her er den definitive tolkning af 1864, for det er det med sikkerhed ikke. Der vil helt sikkert blive skrevet mere, og der er helt sikkert nogen, der vil finde ting, som de mener, jeg har gjort forkert. Og så kan vi selvfølgelig tale om det. Uffe har allerede fundet nogle ting, og det kan meget vel være, at jeg er nødt til at give mig her. Det skal vi nødt til at se nærmere på. Det taler vi om bagefter. Sagen er, det jeg har prøvet på at gøre, det er at lave en syntese mellem to forskellige traditioner. To traditioner, der i virkeligheden opstod allerede i selve året 1864. Samtidig er jeg prøvet på at nylæse kilderne, og måske også stille lidt andre spørgsmål, og jeg har forsøgt at komme bag om den politiske kamp, der allerede blev født her i året 1864, og som i den grad prægede de følgende årtier, og som var med til at skabe to dybt politisk farvede fortællinger omkring det her nederlag. Den ene fortælling, det var en, de nationalliberale selv skabte. Her fralagde de sig et hver som helst ansvar for, hvad der var sket, og i stedet for skubbede de hele skylden over på de neutrale stormagter, på Sverige Norge og naturligvis på de grunde og onde tyskere. Og hvis man endelig skulle se indrigspolitisk på sagen, ja, så var der naturligvis deres politiske modstandere, helstatsmændene og kongen, som havde blokeret for alt fornuft. Den anden fortælling, som også blev skabt i selve året, det var helstatsmændenes. De lagde ikke overraskende al skylden på de nationalliberale skuldre, samt også naturligvis i et mindre omfang på pressen, der var uansvarlig og naturligvis nationalliberal, og så en overophedet dansk nationalisme. Det var en fortælling, som Uffe var inde på, som i større eller mindre grad blev overtaget af de radikale historikere, måske nok så meget, fordi den passede rigtig godt ind i deres opfattelse af dansk historie i almindelighed og også den politik, de ønskede ført i landet. Jeg mener, at der er fornuftige elementer i begge de to fortællinger, men hvis man ensidigt dyrker den ene eller den anden, så mener det står i vejen for en forståelse af fortiden på dens egne præmisser. Og det er som sagt det, jeg har prøvet på at gøre. Det er selvfølgelig, hvad alle historikere prøver på at gøre. Velvidende, at vi aldrig lykkes, fordi vi alle sammen nogle gange er præget af vores samtid, præcis som vores radikale forgængere var det. At mit værk på nogle områder, i hvert fald stræd mod traditionen, var noget, der gjorde mig en anelse nervøs, for at sige det mildt, i forhold til, hvilken modtagelse nogle gange ville få. Men i det store hele, der er min skam, min frygt blevet gjort til skamme, og jeg er rigtig glad for den modtagelse, bogen har fået. Samtidig har jeg også bemærket, at der er en del, som i virkeligheden er mere eller mindre enige med mig i udlægningen heraf. Nogle af dem er til stede her i dag. Afslutningsvis, der vil jeg gerne takke for prisen endnu en gang, og jeg vil i den grad takke alle dem, der har hjulpet mig undervejs. Jeg vil takke mine kollegaer, og jeg vil takke mine venner og min familie. Det er naturligvis en yderst kærkommen opmuntring at få en pris af den her art, og det er et lys i dimensioneringens mørke for en endnu ikke fastansat. Samtidig vil jeg i den grad også gerne benytte lejligheden til at takke Ida. Arbejdet med den her bog, det har været enormt. Samtidig har der også været formidlingen af dens budskab gennem foredrag, konferencer og medier, og jeg blev af det norske forskningsråd i anden sammenhæng tvunget til at tælle op, hvor mange gange jeg havde været på farten sidste år, og jeg havde holdt omkring 100 foredrag og været i medierne 80 gange, og det tager altså tid. Det har selvfølgelig gjort, at jeg har været meget fraværende, og at du har skulle trække et meget stort læs på hjemmefronten. Udfordringen her blev ikke gjort mindre af, at du undervejs blev gravid, og i oktober gav fødsel til vores første fødte, til Erik, der helt bogstaveligt talt blev født ind i den mediestorm, som tv-serien om 1864 afsted kom. Så det var selvfølgelig noget en udfordring at stå med en telefon i den ene hånd og et barn under armen. Hertil kommer det kaos som to flytninger, købet af et hus, en løbsk husrenovering og en oversvømmelse i kælderen kan skabe. Jeg ved således, at det her har været rigtig hårdt for dig, men jeg synes, du har klaret det rigtig flot, og jeg skylder dig en meget stor tak. Jeg elsker dig, og jeg kunne ikke have gjort det uden dig. Mange tak. Yeah.
Ja, Rasmus, så sidder jeg her med sådan cirka 3 sider spørgsmål, og alle hernede, de kender svarene allerede. Sådan kan det jo ske. Men ved du hvad, jeg vil godt starte med, altså noget af det allerførste, du skriver i bogen, i hvert fald som jeg lagde mærke til at stusse over, det er, at du beskriver 1864 som et urtraume. Det er jo sådan hårde ord, altså ved vintertiden. Jamen, det er også hårde ord, og jeg tror også, at der er nogen, der måske synes, de er for hårde. Men det, som jeg gerne vil kommunikere ved at kalde det urtraume, det er, at det er her, at den danske nationalstat bliver skabt. Det er i 1864, og at jeg mener, at 1864 var med til at forme den historie, vi har fået i Danmark. At udlægningen af dansk historie som sådan er formet af det her nederlag. Man har overført nationalstaten på tidligere perioder, hvor staten absolut ikke var national, ligesom den ikke var lille på nogen som helst måde. Og så her tror jeg, ligesom Michael Breinsbo, som sidder hernede, at vi i stedet for måske snarere skulle tale om en dansk imperium, altså en multinational statsdannelse af en vis størrelse. Ja, det er jo altså også en frygtelig oplysning, der kommer frem der. Vi har jo altid troet, at vi var det der fredelige lille land, ikke? Ja, men altså, hvis jeg bort fra alle krigene, så er det også rigtigt. Ja, og det gør vi. Det gør vi, fordi selvom vi taber, så er vi de gode vinder, og vi burde have vundet. Så ja, lad os nu lige se på det der imperiedannelse, du taler om. Det var jo altså, at vi faktisk havde kolonier rigtig mange steder. Og så var der så problemet, og nu hiver jeg fat i Slesvig, fordi det er nok den problemstilling, som jeg er ikke historiker, som jeg tror langt de fleste af os har haft svært ved at forstå. Altså hvorfor det skulle være det store problem, når holstenerne nu ikke ville være i Danmark, og vi er et fredeligt land, så kunne de jo bare gå deres vej, ikke? Jamen du er ikke den første, som kløjs i Slesvigs problem, det gælder også historikerne. Men sagen er jo, at udgangspunktet var nær den multinationale statsdannelse, og der var det ikke noget problem med den her forskellige folkeslag, som levede sammen. Men når man begyndte at sige, at folket skulle have magten, og det var det, der begyndte at ske i kølvandet på den franske revolution, det var ikke kongen, der skulle have magten, det var folket, så bliver det næste spørgsmål, hvem er folket? Og hvis man står folket ud fra sprog og kultur og afstamning og med videre, og det var, hvad man gjorde i 1800-tallet, ud fra tidens romantiske tankegang, som man havde importeret direkte fra Tyskland af, så fik man jo et problem, fordi at den tyske del af staten, jamen, den trækker så mod syd, de følte sig som tyskere. Den danske del af staten, jamen, de følte sig som danskere, hvis de skulle trække nogen som helst sted hen, jamen, så skulle de være sammen deres stammefrænder i Norden, og altså, de skulle have gode skandinaver. Og så var problembarnet naturligvis Slesvig, fordi Slesvig altså var et len under den danske konge, men var altså statsretligt, vil en del, hvad vil sige, hørt under Danmark, men det var historisk tæt forbundet med Holsten, og blev administreret sammen med Holsten, og holstenerne mente, at man lige siden 1460 havde været i en evig union. Og måske nok så vigtigt, så var sagen den, at cirka halvdelen af befolkningen var dansktalende, og den anden halvdel var tysktalende. Og hvad skal man så gøre med sådan en størrelsesorden? Man kunne selvfølgelig dele den, men folk tænkte statsretligt, og det var statsretlige argumenter, der blev accepteret rundt omkring i resten af Europa, hos de stormagter, som nogle gange bestemte, så kunne man ikke bare dele. Og så fik man et problem. Og det er noget af det, jeg synes, der var interessant med din bog, for jeg har faktisk læst om den her periode tidligere, altså også i andre bøger, sågar da i Alf Rosses statsret, altså som vi også var igennem hele den der. Det, som jeg synes, der er interessant, det er, at du tager kunsten og kulturen ind, som netop et grundlag, kan man sige, for nationalitet. Ja. Og så, som jeg ser det, så sker der under Napoleonskrigene, og måske navnlig efter Napoleonskrigene, en udvikling af en dansk kulturnationalisme. Jeg skal understrege, at jeg er ikke den første, der siger noget lignende, men jeg går i hvert fald i dybden med det. Og det er jo netop, når spørgsmålet bliver, hvem der skal have den politiske magt, det er folket, jamen så skal man netop have nogle forudsig omkring folket. Og det er dem, der bliver udviklet her, altså under Napoleonskrigene og i dets kølvand. Dyrkelsen af sproget, dyrkelsen af det danske folk, gennem poesi og gennem også malerkunsten i den her forbindelse. Så den mentale forestillingsverden, som får politiske konsekvenser, bliver skabt her, og den skal tages alvorligt, altså samspillet mellem politik og kunst, det er ikke ligegyldigt. Kultur betyder noget. Jamen, hvad betyder det her altså for eksempel for de nationalliberale i deres, jeg har sagt, altså gang frem mod magten? Jamen, det præger jo hele deres tankegang.
Så det hele den måde, de tænker på, er formet af den kultur, som de lever i, som de er vokset op med. De er nemlig lidt yngre, de nationalliberale. Altså, de er jo netop sønner, de slagne, og det er deres fædre, som skaber kulturnationalismen. Men de tager bare ikke konsekvensen af det. Politisk holder de fast ved hele staten, den ældre generation, men de skaber en tankegang, som bliver afgørende for deres sønner, som så tager konsekvensen af de her tanker. Men der er det jo, at man kommer ind i hele det der, altså Grundtvig er jo en markant skikkelse også i den der periode, altså, ja. Hvor vi så at sige opfinder, altså både, ikke guldhornene, de kommer selv frem, men vi opfinder den danske ja. Urtid og oldtid, ja. Og altså vikingerne osv. osv. Hvorfor gør man det? Hvilken funktion har det i den politiske sammenhæng? Jamen altså, vi skal jo som Uffe også var inde på, sagen er jo, at 1814 er jo virkelig et kæmpe skel i dansk historie. Og så der er mange, der siger, at man blev en småstat i 1864. Det mener jeg er forkert. Det var i 1814, man blev en småstat med tabet af Norge, som vi plejer at kalde det syd for Skagerrak. Nordmændene har det lidt mere problematisk med det her, med at kalde det tabet af Norge. Og de kalder ikke tabet af Danmark, det taler de ikke om. De har andre fortællinger, noget med 400 års natten og andre ting, de har misforstået. Men det lader vi ligge her. Men pointen var, at det var traumatisk, man følte, at nu var nationen troet, staten var troet, at den kunne gå under. Og så vi skal tænke på, at alene i Tyskland, der forsvandt 300 statsdannelser i løbet af Napoleonskrigene. Det er godt nok mange. Så det er ikke urealistisk, at næste gang der kom et stort opgør, ja, så kunne Danmark sagtens blive fjernet, som man havde været tæt på at blive i 1814. Så der var frygten her, og derfor prøver man på at mobilisere ikke militært, for det anerkender man. Der er enkelte, der taler om, at nu skal vi ud og slå Sverige igen, men det gør man kun i meget, meget kort tid. Man anerkender, at det skete, er sket, vi kan ikke gøre noget ved det, vi er blevet for svage, der bliver ikke nogen revanche, der bliver ikke nogen militær revanche. Så hvad kan vi gøre i stedet for? Jo, vi kan opdyrke vores kultur, vores selvforståelse, vi kan vise vores værd, vores ret til at overleve som folk, og det er det, man gør. Og der har man så fortællingen, og fortællingen, den har jo været brugt meget i historien, ikke kun hos historikere, måske slet ikke der, men netop hos os andre. Og den sidste nye fortælling var de to tidligere talere kort inde på. Det var så den, som blev vist i som en serie i Danmarks Radio, nemlig 1864, som vist nok hed noget med, når hjerter og nationer bløder, eller noget i den der stil. Der var noget med noget blød og kærlighed. Det var i hvert fald sådan noget, ja. Men der var du på banen altså, og var faktisk meget, meget hård ved den der, skal vi kalde det for det kunstneriske bidrag til 1864. Ja, jeg tror ovenikøbet måske, at jeg affyrede de første skud i debatten, ovenikøbet i to omgange. Men grunden til, at jeg gjorde, som jeg gjorde, det handler ikke om, at jeg ikke mener, at kunstnere har deres frihed. Det mener jeg netop, de har. Og jeg har aldrig kritiseret Bornedal for hans ret til at gøre, som han gjorde. Alle kunstnere må lave den kunst, som de har lyst til. Men det, som jeg mener, det er, at når man laver et stort historisk drama, som bliver vist for et publikum, som i hvert fald i starten var på 1,7 millioner, og hvor man ovenkøbet så har fået et meget anseligt millionbeløb fra Folketinget af, for netop at formidle dansk historie, så har man også ansvar. Og ligesom alle andre, når man laver et produkt, så har vi andre ret til at kritisere det, hvis vi mener, at vedkommende ikke har levet op til det ansvar. Og det mener jeg ikke, at Bornedal gjorde. Jeg mener, at vi fik en fuldstændig vanvittig fremstilling af 1864. Og det er ikke uden betydning, fordi at når folk sidder og får den her fortælling, så kan det godt være, at de tænker, at det kan godt være, at det er lidt overdrevet, men der er nok nogen, hvis det i hvert fald står udmodsagt, som vil mene, at sådan var det nok nogenlunde. Og det mener jeg, at jeg hverken er ligegyldigt eller uskyldigt. Og derfor synes jeg, at det skulle påtales, når tingene løber sporet, som de gjorde efter min overbevisning. Men hvad synes du der var, altså hvad var kernen i, hvad skal man sige, i det der løb af sporet, fordi der var jo krig og der var soldater, og det var ligesom det handlede om. Kernen i det der løb af sporet var, at man byggede godt nok på den herskende tradition om, at hovedansvaret var på dansk side, men man valgte at føre den her fortælling ud et sted, hvor den aldrig nogensinde havde været før. Altså nu har jo
bevidst provokerende tale om selvpiskertraditionen, ikke? Men altså, her var der hyret sådan et helt hold af bødler, der stod og svang pisken over folks rygstykker. Blodet drev jo ned, ikke? Altså, stupiditeten var så himmelråbende med Monrad, altså med bare røv, hvad hedder det nu, nede på røven, eller altså med ned på gulvet med bare røv, råbende på Danmarks storhed i en af åbningsscenerne, og blev sagt med voiceover i talrige afsnit, at politikerne havde gjort danskerne gale, og præsterne havde gjort danskerne gale. Hermed mener jeg selvfølgelig Grundtvig. Der var ikke den mindste nuance i den her fortælling, og på mange områder var det simpelthen lodret forkert. Men hvis vi nu ser på den humanistiske historieskrivning, ja, og så tager den op, fordi altså ellers så, altså i hvert fald den del af historien, jeg har læst, har været meget politisk. Den historie, du skriver, er den ikke også meget politisk? Jo, det er den, men jeg prøver på at drage det kulturelle ind så meget, som jeg overhovedet kan, fordi jeg som sagt mener, at det er vigtigt. Og så jeg prøver, det er politisk historie, det er også udenrigspolitisk historie, og så de to ting spiller noget sammen, men jeg prøver også at få identitets- eller mentalitetshistorie ind over, hvad vi kalder det, netop ved at tage det kulturelle ind her. Da jeg mener, at de to ting går rigtig godt hånd i hånd i virkeligheden. Da vi talte sammen i telefonen inden det her, uden at du fik spørgsmålene, og jeg altså havde lavet nogen, vi ikke rigtig kan bruge, så efter denne gennemgang, så var du netop inde på det der med, at historieskrivningen skal være grå, som du sagde her, men du var også inde på, at egentlig så kørte den politik, der blev ført i Danmark, og måske også vores holdninger osv., altså blandt befolkningen, kørte faktisk altså helt smukt udviklende videre ind til 1989. Hvorfor sætter du en grænse der? Altså man kan også måske diskutere, om der også, eller der er også et brud, når vi tager efter 2. verdenskrig. Der begynder man at gå med i organisationer som NATO, som altså, er et forsvarssamarbejde og lignende, så man viger bort fra neutralitetspolitik. Men ja, når jeg taler om 1989, så handler det om, at du i kølvandet på murens fald begynder at få mere udadfarende dansk udenrigspolitik. Og den gængse forklaring på 1864 var jo en overdrevet og aktivistisk dansk udenrigspolitik, som løb af sporet, og derfor skulle man aldrig nogensinde gøre noget lignende. Og det blev set så altså som traumet fra 1864, aldrig igen. Aldrig igen, 18. april, kan man sige, ikke? Og der sker også noget, der at faren, den ydre trussel jo i virkeligheden er væk. Der kommer ikke sovjetiske soldater og besætter Danmark. Den fare er væk. Nu mener man måske, at man kan også sprede ens gode demokratiske værdier med bagnetter. Og det resulterer så i den mere aktivistiske udenrigspolitik, som man får altså fra 90'erne af, og så i navnlighed i nullerne med Afghanistan og Irak, og som jo så er meget omdiskuteret, og der er mange forskellige synspunkter politisk på det, som jeg ikke skal gå i dybden med her, fordi både der er folk, der ved langt mere om det, og fordi at jeg meget nødt ved råd mod en politisk diskussion herom. Jeg er 1800-talshistoriker. Ja, men det var jo et af Bornedals træk, det var jo faktisk at køre den frem, ikke? I sin dramatik. Jeg er nok ikke den eneste, der fik den tanke, at den her serie handlede meget mere om Irak og Afghanistan, end den gjorde om 1864, hvilket nutidssporet muligvis også kunne indikere i et eller andet omfang. Og så kan man selvfølgelig, det er jo selvfølgelig fuldt ud legitimt, både gennem spillefilmserier og dokumentarer, at dyrke de her ting og diskutere de her ting, som er vigtige, bliver diskuteret, men så skulle det måske ikke være proppet ind på den måde så kraftigt i en serie, der skulle handle om 1864, og ikke om Afghanistan. Altså, du kan sige, et hvilket som helst publikum vil jo alligevel kunne forbinde tingene, hvis de ønskede det. Altså, de tab, de traumer, som krig nogle gange afføder, vil man selvfølgelig forbinde med, hvad at danske familier også gennemlever, hvis de har tabt en søn eller en datter i Afghanistan eller Irak i dag. Så man behøves ikke, mejste tingene ind i sten, som de muligvis blev gjort.
Nej, så lige til sidst, noget af det, som man også kan læse frem af din bog, det er, at netop i den periode, som du beskriver, der begynder pressen, medierne, at spille en stor rolle i forhold til prægning af folk, men også i forhold til politik. Pressen har en enorm magt, det tror jeg, der er få, der vil have tvivl om. Men sagen er, at det vi ser, og igen, nu sidder Mogens hernede, så ja, nu er jeg lidt forsigtig. Men når jeg læser folk som Snyder, så kommer jeg til at tænke på, altså, hvordan at demokratiseringsprocesser ofte er vanskelige. Og her spiller pressen en stor rolle. Altså, vi går alle sammen ind for moderne, veludviklede demokratier, hvor vi lever i fred, og krig det er så noget, vi laver andre steder, når vi prøver på at demokratisere folk, der ikke lige så oplyser som os selv. Men den her proces, og altså, når man ser på det arabiske forår, hvor skaber de ikke bare alle sammen demokratier, når de vælger deres tyranner? Hvorfor kaster de sig ud i en masse kaos? Hvis vi ser på europæisk historie, så var det jo præcis det samme, der skete, når at de enevældige stater faldt, så var der lange perioder med ustabilitet, og her var pressen ofte med til at puste til ilden, og sætte forskellige grupper op mod hinanden, og så forskellige grupper havde der forskellige organer, som var med til at piske tingene op. Så altså demokratiseringsprocesser er ofte meget smertefulde, og ofte meget blodige, selvom man kunne ønske noget andet. Ja, tak skal du have, og tillykke med prisen. Tak.